Skal vi trykke start, eller skal vi lade være? Ligesom i et computerspil? Ligesom i et computerspil. Hvis du nu kunne ønske dig én ting i hele universet, hvad ville du så ønske dig? Det ved jeg ikke. Du er nok bare fra en anden planet. Buller er nødt til at befinde sig i en verden, hvor han selv har kontrol. Buller, hvad fanden har du gang i? Jeg har fået at vide, at jeg kommer i præpuberteten. Ved du, hvad det betyder? Hvad ved du om det, der sker inde i piger? Jeg skal mødes med min storebror. Hvad laver du? Stop og ser din lillebror, der står ihjel! Jeg prøver bare på, at vi kan få lov at være en ganske almindelig familie. Jeg har lige lov for at være en rigtig fed familie! Jeg ønsker, at min spacede storebror bliver ligesom alle andre storebrødre. Hvad er det? Du er nu blevet ejer af en Super Trip Controller. Det her er ikke bare BR-legetøj. Det er et helt sindssygt stykke legetøj. Jeg er klar, Anton. Kan du mærke nogen forskel?